På Harbos Bryggeri vil vi gerne sige tak til Bernd Grise for hans mangeårige indsats. Meget er sket, siden Bernd for første gang satte sine ben på bryggeriet i 1973. Dengang var vi et lokalt bryggeri på Sydvestsjælland. I dag er vi en international koncern, der årligt omsætter for 1,8 milliarder kroner. I dag består bryggeriet af 4 forretningsben, som Bernd alle har haft en afgørende betydning for. Det første forretningsben er Danmark og Harbo-mærket. Vi har solgt drikkevarer i Danmark siden 1883, men vores salg begyndte først for alvor at vokse, da Bernd aftalte med den dengang fremadstormende Nettokæde, at Harbo skulle være deres leverandør af lavprisdrikkevarer. I dag er Harbo blevet det næstbedst sælgende ølmærke i de danske detailbutikker. Det tog fart, da Bernd kom til for mere end 50 år siden. Og det gjorde det, fordi Bernd nu er den, han er, i forhold til at se muligheder frem for begrænsninger. Harbo går fra at være et lokalt bryggeri på Sydvestsjælland til at blive hen over årene et landsdækkende bryggeri i Danmark. Det andet forretningsben er vores tyske bryggeri, Daguner Brauerei, som ligger i Mecklenburg-Vorpommern. Det blev grundlagt, da Harbo med Bernd Grise i spidsen som den første danske virksomhed etablerede forretning i Østtyskland efter murens fald. The starting point was 1991. Bernd was coming to Dagun and his first idea was a 200,000 hectoliter brewery. Today we produce 3.1 million hectoliter beverages and we are in the 15th top biggest brewery in Germany. Med det tredje forretningsben, Harbo Ingredients, er vi blevet en af Europas førende producenter af maltekstrakt, der blandt andet bruges i bagværk og til produktion af chokolade. Bernd har betydet alt for Harbo Ingredients. Han er årsagen til, at vi overhovedet har Harbo Ingredients i dag. Harbo Ingredients startede som Harbo maltekstrakt og var en lille del af forretningen, men har vokset sig til en stor del af forretningen og skal blive endnu større. Bryggeriets fjerde forretningsben er vores eksport af drikkevarer. Under Bernds ledelse er Harbos Bryggeri nemlig blevet en international virksomhed. Vores mange forskellige drikkevaremærker inden for øl, maltdrikke og energidrikke er i dag faktisk at finde i butikker på alle verdens kontinenter. For Bernd har verden altid været åben for Harbo, og derfor er det meget naturligt, at vi også begynder at afsætte vores varer uden for landets grænser. Så det er jo det, der er eksport, og det blev et meget vigtigt, og er i dag et meget vigtigt ben af hele Harbos forretning. Udover at Bernd har vækstet Harbos Bryggeri, så vi i dag er en international koncern, har han også altid haft et stort fokus på, at Harbo skulle være en solid støtte til det lokale foreningsliv. Hvert år støtter Harbos Bryggeri flere end 35 foreninger og kulturelle begivenheder i lokalområdet omkring Skælskør, blandt andre Skælskør Boldklub. At have Harbo som sponsor, det gør en kæmpe forskel. En kæmpe forskel på sådan en lille klub som vores. At være en god arbejdsplads for vores hundredvis af medarbejdere i Danmark og Tyskland har også altid været vigtigt for Bernd. På Harbos Bryggeri tiltrækker vi både nye dygtige kræfter, og samtidig har vi mange medarbejdere med både 25 og 40 års jubilæum. Tusind tak for 25 helt fantastiske år. Alle os forlærere vil gerne sige tak for alle de år, du har været her. Tak, Bernd. Tak for alt. Vielen Dank für die letzten 13 Jahre, die ich mit dir gehen durfte. Tak fordi du har givet os et fantastisk motto om at gå glade på arbejde og gå glade hjem igen. Tak for, at du altid har været i godt humør, Bernd. Tak for alle de udfordringer og muligheder, du har givet mig gennem årene. Tak for en fantastisk arbejdsplads. Vielen Dank für alles, Bernd. Vielen lieben Dank, Bernd. Som ansat her på Harbo har jeg altid følt mig som en del af en stor familie. Tak for det, Bernd. Jeg skylder dig en kæmpe tak for alle de ting, du har gjort. Jeg vil bare sige tak, Bernd. Mange tak for de rigtig gode år, vi har haft sammen. Det har været utrolig spændende. Danke, Bernd, für die Leidenschaft in unserer Zusammenarbeit. Du wirst immer in meinem Herzen bleiben. På vegne af hele Harbos Bryggeri. Tak, Bernd, for 52 års tro tjeneste.